Kan jeg vidse? Hvornår begynder du? Vi er begyndt. Nå, okay. Okay, god start. Hvad så alle sammen, det er Cobra og Kabis her, og vi vil lige lave en lille update, hvor vi vil fortælle jer om, at mig og Cobra, vi er begge i gang med en intro til Fractal Arts, og så vil vi kæmpe mod hinanden og se, hvem der er bedst til at lave sådan en intro til Fractal. Så I skal sige jeres meninger, og vi går efter jeres meninger, så stay tuned for more videos. Og Cobra, hvad har du at sige til dit forsvar, når jeg har smækket dig? Smack that. Okay, men held og lykke. Og... Ja, i lige måde. Yes, og du har en flot Skype-billede. Tak skal du have, Niels. Jeg har lige kommet over den. Jeg var lige kommet over den. Det er det. Okay, men see you guys, eller? See you guys. Yes. Hedder det.